Nicodesse, velkommen til. Velkommen tilbage til Kitties Powers Matchmaker. Vi har fået brev. Og de slår op. Jeg er stadig fabulous. Og de har slået op. Okay, det går helvede til. Og nu begynder alle de der Bella bedre end Sophie. Og nu kæft. Hvordan kan det være, at min person ikke har været på en eneste date? Hvordan kan det være? Hvorfor er der ikke nogen, der kan lide hende? Hun ser da mega sød ud. Er det... Now, tell me about yourself. Give me all the gossip. What type do you feel you relate to most? What would you like to look like? Ej, skal jeg nu til at lave mig selv igen? Vi laver lige os selv igen, okay? Efterhånden så er mit hår jo faktisk gået hen og blevet sådan mørkebrunt igen. Det er lidt den, jeg har på nu. Så det går vi med. Åh, gud. Jeg vil hellere hænge ud på en café. After all that, this is better be correct. I'll stick blah, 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 blah. So I remember your name. Lad os komme i gang. Jeg har faktisk lige sat tid til, fordi jeg blev distraheret, min telefon bare sad og bippede. Nu er der sat tid til, at jeg kan holde øje med, hvad vi laver igen. Hej, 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 du er rødhåret. Hej, body punk manager. Hvad var det, det var? Punk band manager. Oh, ups. Jeg kan lide MMO's, gå ind til det bullshit, interweb. Så, hey, vi har en rød hår her også. Nå, lad os se. Fine brune øjne og blåt hår. Åh, kan lide alt ved hende. Men hun er goth. Så det er jeg ikke sikker på, at vi går. Vi kan prøve. Ved jeg noget om hende? Ingen skid. Vi kan prøve. Choking. How exotic. Make Pick a cute. Nice gift to impress their date. Make sure it's something they'll like. Jeg vil fandme gerne have et cuddly unicorn.
Lige husk. Charity shops, inventing vacuum machines og metaldetektor. Jeg har ikke nogen penge, så det er lidt noget øv. Og bare begyndt at spille det her, hvor jeg ikke filmer det. Så jeg kan prøve at komme lidt op, men så er det også bare sådan, fordi som vi simpelthen var. Hej Sadie! Hej, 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 hej. Ja, ja, ja. Hvad vil du have? Hot red meats. Rødt kød. Kylling af hvidt kød, så det... Den her. Okay. Hvordan giver den der gave der? Hvordan har du det socialt? Åh, godt, det har vi sådan fælles med. Hvordan giver jeg gaven? Kan jeg trække det i håndtag, eller hvad? Love it! Please lad den gå, please lad den gå, please lad den gå. Den går ikke. Nu prøver jeg igen. Jeg har snart ikke flere penge. Men den her, den går, så det er fint nok. Stop der! Jeg kan... hvor kan jeg bruge de penge der? jeg er punkbar manager. Det burde du kunne lide. Ja! Hallo, hvordan giver jeg? Mere? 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 Hvordan giver jeg den der rose? Hvorfor har jeg købt en rose, hvis jeg ikke giver hende rosen? What? Den her. Jeg kan godt lide det. Jeg kan lide internettet. Tak til. 5-6-0-4-6-6 5-6-0-4-6-6 5-6-0-4-6-6. Jeg ved, hvad der sker, hvis man ikke ringer til det rigtige nummer. Hvorfor har jeg købt en gave og ikke giver den til hende? Det forstår jeg ja. De tipper godt. Altså, det er det positive. Repetition up, og jeg er fabulous igen. I am fabulous. I wanna be fabulous. It is so simple, Rikrist. Oh. Hold da op med det så negativt. Ah, jeg er glad igen. Videre! Vi har flere folk, der skal finde sammen. Altså, vi har hende her, fordi du... Okay, lad os have hende, fordi hun står for os i køen. Hej, Daniela. I'm car wash attendant. I'm looking for a man. Kom ind, Daniela. Du kan lige klassifere din information exchange for os in computer game characters. Mhm. Nå, lad os se, hvad vi kan finde til dig. Han er videogame designer. Model Trends. De kunne godt være sammen, bare på interesserne. Men han er sporty, og hun er nerdy, så det ved jeg ikke helt, om vi går. De har stik... Ja. Ja, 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 han kan lide hendes øjne. Men jeg tager jo, hans playing the fair, men ved han, nej, nej, det gør ikke. Men vi prøver! Det er det kan, det kan, det kan godt gå. Er jeg lucky, så vil det gå. Mother's Tucker. Au.
Og jeg skulle have taget den med på date. Ja, jeg tager ikke en rose med til ham her. Military home playing the ferryman. Jeg har lidt sort hår, men... Men grøn er også pæn. Det holder jeg fast i. Det der med tip the waiter, det dør vi på hver gang. Anyway. Hej. Hold op. Er du trængt at skulle til en kærlighed? Nå, lad os snakke om, at vi har en fælles interesse i computer game characters. Make-up, voice-scope, tøj. Lad os have lov. Ah, ja. Please sige det. Det var det. Det går fint indtil videre. Det går helt fint. Penge! Job. Han er social. Han er højst sandsynligt meget indelukket. Hun er kav, så det er ikke... Ja, hvorfor? Åh gud, der er simpelthen så stor chance for, at den ikke kommer til at gå, det er helt nervepirrende. Stop der! Åh gud. Altså, det var enten ham eller ham. Kan du lide ham? Er du god med ham? Ikke dårligt. Men tipper ikke ret meget, men ham er han tipper en god del i stedet for. Så tæt på! Så tæt på, det går ind i hjertet. Keep that sound to have a tend to be a better match, but any match is possible. Ja, ja. Det siger du jo. To the candidate's appearance, they might decide to need an image chase during the date. Ah! Ah! Jeg kan prøve hende her. Hun ser spændende ud. Hi, Rosalie. CG animator, and du bliver sådan en mand, du kan lide superheroes, manga scores, and the interweb. Hun har øjne og sort hår. Så det er sådan her. Jeg prøver. Jeg lover, du sgu ikke en skid. Jeg tager farve hendes hår, ikke? Hvad er du hende, Ginger? Superhero smart trains comments. Ja, selvfølgelig skulle det være en medium, ikke? Nå, vi farver lige hendes hår. Ja, ja. Oh, I can wait. Jeg elsker den sag. Hej. Skal huske en tage ting. Så...
Ratatouille. Mm. Lalalala. Hvad synes du om min tak? Man kunne godt sige med. Men det giver bare ikke verdens bedste impression at være sådan et, det er okay. Stop. Ikke der. Jeg tror lige se det der område af Miss Fortune. Man kan ikke undgå at ramme den nu. Det er jo latterligt. Det er jo totalt ej. Nå, vi kan prøve at redde den. Vi kan godt nå at redde den. Så hvordan har du? Er du romantisk eller spicy? Spøgelse fugl. Hjerne. Fugl! Vi kan redde det lidt. Spicy. Hvad synes du om min ansigt? Thank you. Nu kommer til at stoppe der. Vi kan gerne have haft de 10 mønter. Åh, gud. Overtone, texture, satisfaction, hint. Hvad tænker du? Hvor er fint, næste spørgsmål. Jeg får penge alligevel. The relationship won't continue. Det skal nok gå. Jeg tror det ville gå fint imellem dem, fordi det sådan med deres arbejde og samme interesse. Det gjorde det så overhovedet. Gjorde det bare overhovedet ikke. Altså, jeg skal hende til Tine. Nå, hun er sidste gang. Godt dænge. Det ligner nogen, der tøjmæssigt og hårmæssigt vil passe sammen. Men må det ikke, det går. Det håber vi. Jo tæt i økster godt. What so? Hej Amanda. Lige ham. Det må da være fint. Nej, lad os se. Kan du lide min hårstil? Oh, thank you. Hun er sat med kredsen hende. Hun er bare den værste person. Og en ramrød. Men den Tid! Selvfølgelig skal den ramme rød igen, ikke? Spil af 25 mønter. Ja, okay. Vi skal også spørge om tøjet i stedet. Nå, hvad er det? Gud. Jeg kom til at klikke til andet, så jeg ikke kan se det. Internettet.
Åh, gud. Okay, briller, skæg, krøllet hår, grøn trøje. Brun øjne. Det kan lige en øring. Jeg fik en øring. Hvad med det del? Jeg kan lige have piger som mit øre, ikke? Nu kan vi snakke om tøjet. Hvad synes du om mit tøj? Jeg kan... Ikke? Regn. Så det er et no-go, eller hvad? Vi går ikke ud med ham en anden gang. Okay, det vil gerne ud med hinanden en anden gang. Så må vi gå ud igen en anden gang. Det kan vi godt lige nå. Vi kan godt lige nå den her episode. Så lad os det. Og Ben, du er ikke bedre end mig. Nej, det er simpelthen ikke her. Lad os se. Busans dokumentar spilling computers. Vi må ikke snakke om hår og tøj. Og busbudding. Vi må ikke tage på den der. Jeg har allerede mistet svineren. Lige sikker den. Hvad er alt det her? Hvor tøj må jeg ikke snakke om. Og busspotting, hvilket er pænt mærkeligt. Og han er relativt tilfreds med, at vi er på den samme restaurant med. Dårlig start. Please se, han går kalin. Åh, super. Hvad sagde han? Jeg nåede ikke at se, hvad han vil have. Horoskop, spicy. Job. Lige sig, du romantisk. Jeg gider ikke engang kigge på den, fordi jeg ved, den ender i rød. Altså ja. Men ja, nu kan den kun ende i grøn, men det er sådan helt anden side sag. Det er med 25 minutter! Sådan her. Mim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 
insertion. Okay, så det har de i det mindste til fælles. Latte, glory, split, salad, brulé. Hvad er det, jeg spiller? Så latte. Så jeg ved, du kan lide at lave computer. Jeg har sagt interweb. Jeg kan godt lide superhelle. Hvorfor ikke det her igen?
Ja. Aftertaste, texture, underbelly, overtone, moistness. Lige se, at I bare vil være sammen. Kraft, edme, os, på tide. De tipper godt. Yes! Det kan betyde, at vi udvider shoppen endnu en gang med et eller andet. Congratulations. Have another promotion. Bum! Let's level up this agency again. Your client will want to know if their date is a busy bee or a lounge lizard. Det er from my experience. Det blev sammen. Tusind tak. Så vi vil slutte episoden her. Tak fordi I gad os med, og så håber jeg, at vi ses igen næste gang.